Vi øh, har lavet sammen om DSR, fordi vi øh, vil prøve at komme lidt tættere på medlemmerne. Der er mange medlemmer, der er i dag synes, at DSR er meget langt væk. Så øh, det jeg tænker, vi skal have ud af det, det er, at vi får det enkelte medlem til at synes, at DSR er kommet en lille smule tættere på den dagligdag, som medlemmet har.